Hej folkens. Det er bare en lille informationvideo. Jeg skal snakke rigtig hurtigt. Jeg hedder Cransker. Jeg er ny på YouTube. Jeg er dansker, som jeg kan høre. Men jeg kan på et tidspunkt komme ud for at lave engelske videoer, for at lige give mig et lille push eller sådan noget. Så det er ved at lave en mixtape, tror jeg. Fordi at jeg kommer fra Danmark, Sjælland. Og jeg laver videoer. Jeg ved ikke. Jeg laver nok mest vlogs, altså vlogs. Jeg ved ikke, hvad man kalder det. Men jeg laver også lidt gameplay til dem, der godt kan lide gameplay. Jeg laver blandt andet. Jeg kommer til at lave noget Morten for 3 gameplay på et tidspunkt. Noget Minecraft blandt andet, og alt muligt andet. Måske Harry Potter også, for næste skyld. Men jeg vil lave, det her er en kanal sammen med min ven. Han er ikke med i dag. Det kunne han desværre ikke være. Men vi to vil lave noget sammen. Det er bare en infovideo, det er ikke noget specielt. Vi vil lave videoer sammen her hos mig med min eget kamera. Jeg har et begyndeligt kamera, og det er rigtig godt. Ja. I er meget velkommen til at joine vores vi har ikke nogen klan, vores YouTube-kanal. Jeg spiller også PlayStation 3, FIFA, Modern Warfare 3, F1 og 2012, hvis I spiller det. Jeg følger meget med i Formel 1. Det kan man rigtig godt lide. Hvis I ikke kan høre mig, så er jeg meget ked af det, men det er fordi, jeg taler rigtig, rigtig hurtigt. Og det er egentlig det. Jo, jeg har en lillebror. Han laver også YouTube-videoer. Hvis jeg har lyst til at join ham, så giver jeg hans brugernavn i beskrivelsen. Og det er PlayStation træning. Eller YouTube noget. Det er PlayStation træning. Mit navn, det er TheRock. Det kan jeg nok ikke høre, hvordan det staves. Så jeg lægger det ned i beskrivelsen. Og jeg har også en ven. Han hedder Polsek på PSN. PlayStation Network. Og så hans YouTube-kanal hedder Danish Gamer 68 eller noget. Det finder jeg ud af. Men og min lillebrors kanal er noget eller andet. Det finder jeg også ud af. Det var det, jeg ville sige til Cransker her. Hvis I ikke lige har spottet mit navn, så er Cransker 21. Man kalder mig bare Cransker. Cransker smutter nu. Vi ses, eller ja. Jeg laver nogle videoer, så hej.